Goddag og velkommen. I dag der skal vi så lære lidt om enhedscirklen, en af de mest velkendte hjælpemidler, vi har til at forstå nogle af de mest basiske former inden for matematik, såsom cosinus, sinus og tangens. Før vi kan gå i gang med at bevise cosinus og sinus gennem enhedscirklen, skal vi lige slå et par ting fast først. Den første er, at centrum altid befinder sig i punktet 0,0, og at radiusen altid er 1. Hvis vi skal finde cosinus, skal vi først markere punktet der, hvor linjen rammer cirklen. Derefter kan vi tegne en linje ud fra vores angivede punkt ned til x-aksen. Nu da vi har fået bundet punktet med x-aksen, skulle vi meget gerne have en retvinklet trekant. Afstanden, der så er fra cirklens centrum ud til den linje, vi lige har tegnet, er så cosinus til vinklen. En nem måde, vi kan se sammenhængen mellem cosinus og enhedscirklen er, at hvis vinklen blev større eller mindre, vil afstanden også variere, som ses her.